Jeg vil nu advare alle barn mod den tilstagsløshed og den form for dovenskab, som råder i vort land. Først vil jeg sige, hvad er et barn? Barn er små væsner, som kryber omkring på gulvet og ikke gør noget. Og specielt så bare tænker de på potetgulv, på mat og på forskellige former for drikke. I min tid spiste barn sten. Nogen arbejder som gruvearbejder i 10-12 timer, i dag gør man ingenting. Det eneste barna kan er at masse livet af sine forældre.